Vi står her på Koh Chang i Thailand i slutningen af marts måned. Og vi står ved en af de strande, der hedder Khlong Prao. Og bag det her, der har vi Barali Resort. Og så følger stranden ellers her med palmer og så videre. Og sådan at de typiske strande her på Koh Chang, det er bygget op på den måde, at man lidt langs ved vestkysten har forskellige strande. Det starter med White Sand Beach, og så jo længere man kommer ud af, så er det Chai Tet, Khlong Prao, Kai Bae og så videre, Lonely Beach. Og så kan man ellers vælge, hvad for nogle strande man helst vil bo ved. Og som man kan se, måske lidt i baggrunden, så er der sådan lidt bjerge. Koh Chang er Thailands næststørste ø efter Phuket. Og man når Koh Chang med fly ned til Trat, eller med minivan eller bil fra Bangkok, eller hvor man nu kommer fra. Men sådan ser stranden altså ud, og på sådan en dag som i dag, der er der 37 grader. Koh Chang kan besøges fra omkring midten af oktober, så frem her til starten af april, så slutter den primære højsæson der. Herudover så er der jo masser af små øer, som kan nås med båd selvfølgelig. Og der er i alt 52 øer her i marineparken her. Og der er både ture, både med ståbåd, altså balancebåd, men også med speedbåd kan man også vælge. Så sådan ser det ud her på en af strandene her på Koh Chang.